Hvis du vil udskifte selve lemmen i din SureFlap kattelem, skal du først fjerne kattelemmen fra det sted, hvor den er installeret. Fjern dækset til batterihuset og derefter de 4 skruer med en stjerneskruetrækker. Når de 4 skruer er fjernet, kan du åbne kattelemmen, som vi nu viser. Bemærk, at de 2 halvdele er forbundet med ledninger. Pas på, at du ikke kommer til at ødelægge disse ledninger, når du udskifter lemmen. Du fjerner lemmen ved at placere fingrene på tapperne i toppen og løfte den af som vist. Når den nye lem sættes i, skal enden med magneten ned først, og derefter sættes lemmen på plads. Tryk printpladen og batterihuset ned igen, hvis de har forskubbet sig. Du skal også kontrollere, at de 2 linsebeskyttere af plastik sidder rigtigt. Nu kan de 2 dele af SureFlap sættes sammen igen. Pas på, at antenneledningerne ikke kommer i klemme. De 2 halvdele skal placeres præcist oven på hinanden og forsigtigt sættes sammen, så smæklåsens fjeder sidder rigtigt. Nu kan de 4 skruer skrues i enheden igen. Kontroller, at lemmen svinger ordentligt, og at smæklåsen og fjederen virker, som de skal. Skub lemmen tilbage og tryk smæklåsen ned med dine fingre. Smæklåsen bør hoppe op igen på grund af fjederen.